Rudi Jallis, vi står ude foran jeres hus der i åben have. Det må være et kæmpe job at ordne haven og alt bedriften her. Der går lidt tid med det jo. Med vand og alting jo. Hvad har fået jer i tidens morgen til at gå i gang med det her? Ja, det har altid interesseret mig med blomster og dyre jo. Jeg har haft dyre siden jeg var 4 år jo. Så det vil jeg blive ved med til at dø. Har I så regnet med, at der kom så mange mennesker i dag? Nej, det er helt overvældende. Det kom mange på forskellige steder. Vi kan se både i forskellige præmievister, og vi spiller sammen med, og både fra det ene og det andet, vi har gået til. Hvor mange år har I så været om det her? Ja, det er vi... købte huset i 1972, jo, så har vi lavet sådan lidt efterhånden, jo. Så, og så bliver det mere og mere, jo. I starten var det jo mest huset, vi lavede om på, og så er det blevet haven senere. Ja. Jeg har lige... Nå, du har lige fået hende.